Det snakkede vi meget om på et tidspunkt at lave en klovnfilm i en anden tid under 2. verdenskrig. Jeg tror, Kasper ville have det sjovt med nazisterne, og de kan skaffe god champagne, og Frank vil nok godt hjælpe med at sejle nogle jøder desværre, men forsikre også dummet sig. For simpelthen sejle dem ud og tilbage igen til Danmark, hvor de tror, de er i Sverige. Og Kasper hele tiden prøver at invitere Frank med til sådan nogle nazifester, hvor Frank vil slå sig i tøjret. Gode damer. Er det det? Ja. Og så det sidste selvfølgelig ved befrielsen, der er Kasper fremstår som frihedskæmper. Ja, han vil gøre alt for at fremstå som modstandsmand i første række. Ja, det var også interessant at se Fedt Andreas derunder, hvad han vil. Jamen, det har, han bliver kørt afsted. Ja, og det er måske den jøde, som Frank ikke gider at tage med til Sverige. Han lader simpelthen blive til opsamling. Jamen, det kan også være, på Helsingør Havn. Det kan også være, at han ligesom får stukket ham, altså får anmeldt ham. Han gemmer sig. Der kommer nogen ind i huset, og Fedt Andreas er gemt sig op på loftet. Og der bliver sådan snakket lidt, og så på sidste måde får Frank lige diskret. Hvad med spørgsmålet? Pegede du op på et tidspunkt? I virkeligheden vil Frank aldrig nogensinde stikke Fedt Andreas til nazist. Nej, men han vil komme til det med noget med at pege. Han vil et uheld komme til at pege hen, hvor Fedt Andreas sidder. Og alle vil mene, at han gjorde det med vilje. Ja, det vil i hvert fald en fejl, Frank, til at stikke ham, ikke? Ja. Det kommer aldrig til at blive lavet, fordi det kommer til at koste 35 millioner kroner at lave en nazifilm i klovn. Ingen mennesker har lyst til at se det. Og det er sygt usympatisk. Så jeg tror aldrig, vi får den lavet. Ej, vi skulle nok finde en sød historie i det. Noget at bygge lidt i det. Tror du ikke? En sød tysk og tøs.